Ja, og så er der en tjener. Han er i gang med at levere sin mad. Ja. Og så er der flaskeholdere her. Skuffe og sådan noget. Ja. Og så er der terrasse op hertil. Og inden man går ind til caféen, så er der et lille menukort her. Og så kan man gå herop og spise her, hvis man vil. Og så er det til næste etage. Her, det er en egen nabo, eller hvad skal man sige? Lejlighed. Ja, med rullestol her. Og ovn her. Eller, ja, brændeovn. Og her er der ovnen. Og så er der skuffer. En stol, så man kan drikke te i. Og så er der alt muligt her. Og så er der en seng her, så man kan folde ned fra væggen. Lampe. Og så er der skorstenen her. Og så ser den sådan. Så sætter man den på her. På Chess Oldberg. Og så kan den her trappe føre op til en ny terrasse heroppe. Ja, sammen med dem her. Og så er det her. Det er den sidste terrasse. Sådan der. Så kommer man herind. Kan åbne døren her. Og så herinde, der er der et maleri med kakkelovn her. Et atelier. Hvad? Et atelier. Og så er der et lille rør, som fører op til resten af skorstenen her. Og så er der skorsten hele vejen op. Så det ser faktisk lidt flot ud. Så. Og så vender jeg det om her. Og så er der det her, som jeg viste jer fra begyndelsen.